Malou, Cabernet Sauvignon, men i roséform. Hvad siger du til det? Drik det noget for de gymnasiepiger der. Hvad? 2 flasker, 3 komplimenter, og så gør vi det her. Får det lige ind på bluseharpen, du ved, ikke? Den gode gamle. Hvad er der, Frank? Det går helvede til, og du tænker bare på at knalde, altså. Ja, det er sgu da Tour de Fis for helvede. Det vil da aftale for lang tid siden. Nu må du kræfte med snappe ud, det er pis. Jeg ved godt, det er Tour de Fis, men jeg har da også en anden lige. Hvad sker med dig? Og stinker af pis. Du stinker af pis, Bo. Har du tisset bukserne? Det var fordi, jeg stod jo bare op og tissede, som du sagde, jeg skulle. Hvordan går det til? Altså, kan du ikke finde ud af at trække bukserne ned, når du tisser? Nej, det var nogle drenge. De driller mig, og de skubber til mig alt muligt. Jeg siger lige igen, der stinker pisser nu. Og jeg har altså en jakke på, der simpelthen suger dufte til sig. Nej, du kommer ikke til at stinke pis, fordi han står der. Altså. Det gør jeg på, hvad vej vinden blæser. Har du forstået, at vi er blevet smidt ud? Nej, der er noget, du ikke har forstået. Du er blevet smidt ud, jeg er ikke blevet smidt ud. Jamen, vi har da samme telt, og... Ja, for helvede, jeg er da faldet sikkert. Skal du sove? Kan jeg sove hos en af jer? Kan jeg ikke sove hos dig? Nej, det er måske ikke lige sådan... Er der ikke en af jer, han kan sove? Ja, så... Vi kender jo ikke engang hinanden, så skal du spørge en drengene måske, det ved jeg ikke. Den kender jeg overhovedet ikke. Kender det heller ikke også? Prøv lige at høre. Hold lige kæft en gang. Hvad fanden er det med jer, mand? Vi vil gerne sidde og, når jeg sidder og spiller blues, så har vi det skide hyggeligt. Og vi vil gerne stå og drikke af min vin, og jeg har det skide sjovt. Ja, okay. Kraftedeme, om jeg kan få lov at sove noget som er afsted. Tror du, det er en billet til sex, eller hvad? At du har vin og det ene og den med? Hold din kæft med den billet. Jeg siger bare, at jeg mangler et sted at sove. Så kunne der godt være en skov af hænder, der lige sagde, ja, du kunne sgu da sove hos mig. Især fra pigernes side. Okay. Må jeg sove til en af jer, eller må jeg ikke sove til en af jer? Spørger jeg for sidste gang. Og det er sidste gang, jeg spørger. Og det spørger jeg nu. Kan jeg sove til en af jer? Jeg har kræftet med Tour de Fis. Kasper? Skal videre frem. En SOS. Hvad? En SOS. En SOS? Hjælp mig lige, Frank. Lad gå. Hvordan er du sludet? Vi skal videre nu. Hurtigt, Frank, vi skal videre. Hvad er der sket? Det er helt galt. Hvad? Bo, vågn op. Bo, vi skal afsted. Hvad sker der, Kasper? Bo, vågn op. Nu er der over voldtægter. Folk skriger over, folk siger jo alt muligt pis. Du har da ikke voldtaget nogen, har du? Jeg har ikke voldtaget nogen, men det er der nogen, der siger nu, og nu skal I bare væk. Og så er det Bo, bare helvede, kom nu ud af det telt. Men det kan godt prøve at tage tilbage og være sammen med den pige. Jamen, jeg var ikke sammen med en, Frank, men jeg var stødt for det. Og det skal jeg fandme have lov til på Tour de Fis. Vågn op! Jeg vil have mine kapsler! Jeg skal have mine kapsler! Så er teltet klar. Bo, kom ned. Ja! Kom! Jeg skubber alt, jeg kan. Kunne du ikke tænke dig en anden gang lige at holde pikken i bukserne for en gang skyld? Vil du lige være venlig at tale pænt til mig, Frank? Jeg spørger bare stille og roligt, om vi måske ikke lige kunne opprioritere fardelen lidt på den her Og der tur. fortæller jeg dig ganske stille og roligt, at det kan vi ikke. Det her er Tour de Fis. Det er Tour de alt muligt Det andet. har jeg efterhånden hørt rigtig mange gange. Jamen, og jeg har også indvilliget i, at det er Tour de Fis. Men efterhånden har det udviklet sig til, at det er Tour de Fis slår far ihjel. Prøv at den dreng er jo kun med, for at du kan få Mia tilbage, og så kan du få født sådan en lorteunge. Og sådan er det. Bo, du er med, fordi Frank gerne vil have Mia tilbage, og i bund og grund så er han ikke særlig interesseret i dig, kan måske ikke engang rigtig lide dig. Det har han i hvert fald sagt på flere lejligheder, han synes, du er skide irriterende. Så er det jo ude, Frank. Så skal du ikke tage mere af det. Hvad så, man? Hvad så? Bo, så skal du da også lige høre. Kasper, han er kun med, fordi han skal med på et knæppeslot med en hel masse internationale prostituerede, der muligvis er sexslaver. Dem skal han knæppe og være i dem utro. Kæft, hvad fanden sidder du og snakker om? Ja, det er da rigtigt. Kasper, han skal være sammen med nogle luder på den her tur. Det er den eneste grund til, at han tager med. Det er ikke for at se en odder eller et dejligt egetræ. Det er for at knalde en pige fra Thailand. Ja. Kom nu. Hvad? Gør nu noget, mand. Gør hvad? Fucking hør det, kom nu. Nej. Jeg sover nu kæft, mand. Hun har gjort så meget for os. Det vil ligge i hendes hus, hun har lavet pandekager kraften og gør et eller andet fra det. Stik en finger i røven på hende, så. Men er hun interesseret i det? Ja, selvfølgelig er alle interesseret. Kom nu, en finger på hende. Kom nu, Frank. Jeg vil gerne have en finger om numsen. Kom nu bare i gang, for helvede. Er vi alene? Ja. Tour de Fis. Tour de Fis. Så er vi i gang, mand, hva'? Og det er ikke mere Tour de Mos. Nej, det var da en double penetration, mand. En pik i fist og en finger i røven, mand. Så er vi i gang! Hey,
Hej, Ronja. Godmorgen. Tak for i går. Jeg synes, I skulle tage og pakke jeres ting og skride. Jamen, det skal vi da. Jamen, vi skal da videre på Skanderborg. Jeg føler mig helt vildt udnyttet og misbrugt. Er der dårlig stemning nu? Det gik ligesom fuldstændig over min grænse i går. Jeg synes, jeg har misforstået udtrykket gæstfrihed. Nå. Jeg vil gerne have, I pakker jeres ting nu og tager afsted. Halløj? Hold nu kæft, du er sindssyg. Du er sindssyg. Det er rigtigt. Det er godt. Jamen okay, så smutter jeg. Hej, hey. En vi kender. Det var lige Hjortøj. Så er der gjort klar til kongeetappen på Tour. Bum, Karl. Castello Alicante. Here we come. Jeg skal også lige have vasket en finger, når vi kommer til Skanderborg. Okay. Hold så kæft. Drenge, værsgo. Castello Alicante. Nej! Jeg er jo slet ikke klar over, det var så stort. Jo, for helvede, vi skal jo knippe. Vi har lidt problem med, Frank ikke står på listen. Jeg er ikke på listen, men... Nej. Hvad er problemet? Han er for grim. Han er for grim. Det kan jeg ikke. Jeg tjekkede folk, der kommer, ikke? Jo, men han er en flink fyr. Og det Ja, men og det nytter ikke noget. Altså, vi kan ikke have ham. Nej, det... Hej, Remy. Hej. Så, nå. Ej, du er nødt til at holde en vis standard. Er der problemer, Bent? Ja, vi er lidt ude i en dum en. Og du er for grim. Hvad? Du er for grim. Grim? Ja. Du er for grim til at være. Hvem siger det? Det siger Bent. Hvad er det for noget, Bent? Du er for grim. Jeg er ked af det. Vi er nødt til at holde en standard her. Undskyld, Bent, I da lige lukket Lars Hjortøj ind. Han er noget grimmere, end jeg er. Nej, det er han ikke. Absolut ikke. Han er pænere. Jeg er ked af det. Det er definitivt. Jamen altså, jeg knippede Ronja alt det, jeg kunne. Og så var det Kasper, der stak en finger i numsen på hende. Og jeg vil ikke. Vel? Nej, du har slet ikke lyst. Nå, hvor var det synd. Var det synd for mig? Ja, det var ulækker, Frank. Fy for helvede, Frank. Det er det værste, jeg Men det skal, du kan ikke nogensinde gøre har gjort. ulækre Frank for det til. Shit, det var ulækkert. Ej, jeg var så bange. Ja. Jeg var så fucking bange der. Jeg anede ikke, hvad det var. Han er god nok i dem. Kasper? Fedt. Vi har ingen biler. Det er desværre sådan, at vi ikke har flere tilbage. Der har været så stor efterspørgsel. Okay. Og jeg kan godt se, at du har rigtig meget lyst til at få en bil. Hvad snakker du om? Der er en bil der? Ja, men... og den vil jeg bare utrolig gerne give jer, men det er simpelthen en udstillingsmodel. Jamen prøv nu at høre her, damer. Altså, vi har været på en fuldstændig vanvittig tur, og der står i brochuren, at vi for 288 kapsler kan få en underbær bil. Så er det jo meget underligt, at vi kommer med en pose med 288 kapsler, og så ikke kan få bilen, som endda står lige 2 meter fra os. Jeg hører fuldstændig, hvad du siger, men jeg kan desværre ikke gøre det, uanset hvor gerne jeg ville. Skal lige prøve at høre her, din lille møgfis. Nu afleverer du den bil, og så tager jeg på en bly og stikker den op i røven på dig. Er det forstået?